Er vi i gang, eller hvad? Vi hedder Munk og Broderskabet. Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen. Richard Harald. Vi spiller noget gasolin, og vi spiller noget Kim Larsen. Alle gamle kællinger. Hvad gør man så? Ville du selv om vi har skændtes ind, og du har grædt dig lidt? Altså, Kim Larsen ved jo godt, han ikke er. Ja, der smager. Her kommer der en hilsen fra Grønland, inden de sejler helt væk. Så vender vi kajakken. Spille så vil spændende tog. Ja, så kan du godt lige sidde på værtshuset. Det er Kim Larsen. Køb bananer hos mig. Kom kun nærmere, kære frue. Det bliver sgu ikke sødt af mig. Vi vil gerne spille en sang om en gade. Det er sådan et sted, man både kan blive rullet og bollet i det ene. Og Ballerstræk er en gade. Danse i natten. Bare kysse månen ned. Tak for jer. Vi hedder Munk, og vi hedder Broderskabet. Det passer ikke. Vi hedder Munk og Broderskabet. Vi ses derude.